Vi producerer cirka 1 million forruller hver dag. Til det bruger vi selvfølgelig en masse råvarer, blandt andet en masse kul. I dag der er det sådan, at vores proces den er forholdsvis manuel. Det vil sige, at vi får cirka 20 tons kul hver dag, som vi håndterer med hånd. Og så er der selvfølgelig en masse indsigt i gentagende arbejde omkring det her, som vi egentlig gerne vil have løst. Det vi har bygget herovre består af tre hovedelementer. Det ene er et robotskin, der gør, at vi nu kan få den her kollaborative robot ind i fødevareproduktionen. Så er der en griber, der kan håndtere grøntsager af forskellige størrelse. Og endelig er der et vision-system, der hjælper med kvalitetskontrol og orientering af de her grøntsager. Altså kulhuder, det er jo et naturligt produkt, så det varierer i størrelse, diameter og udformning. Så derfor så er det jo vanskeligt at lave en maskine, som håndterer de her kulhuder ens. Og det er det her, hvor robotløsningen den kommer ind som en god idé. Det centrale i den her løsning er den måde, som vi har anvendt vision og kunstig intelligens til at finde kulhovedet og stokken. På den måde, det bliver gjort i dag, ved systemet ikke, hvilke størrelser kulhovedet har, og derfor bliver de udboret på samme måde alle sammen. Med det her system kan vi beregne, hvor meget af kernen, der skal udbores, og dermed reducere spildet. Når man skal designe robotter til fødevarebranchen, så skal det være ret robust. Vi har jo høje krav til at det skal være rent, så derfor så bliver robotter, inklusive alt muligt andet udstyr, bliver vasket meget og spulet hårdt, så det skal det kunne holde til. Det, at vi nu har fået et skin til en kollaborativ robot, der gør, at vi kan få den ind i fødevareindustrien, ser et stort potentiale i at begynde at udnytte kollaborative robotter i industrien. Der findes andre automatiske maskiner, der kan gøre det samme, men det er store anlæg, der fylder virkelig meget. Det, vi har her, er noget, man kan placere på en eksisterende produktionslinje. Så Teknologisk Institut og Teknikon, de er virkelig kommet med nogle gode input her, og det har givet os alle sammen et løft, kan vi så sige.